Hej sammen, velkommen til den her video. I dag sidder vi og viser jer nogle af de ting, jeg har været ude at handle ind. Jeg har nemlig været i Irma og handlede måske lidt for meget ind, som I kan se. Jeg har købt to store poser her. Og ja, jeg vil bare gerne dele lidt af nogle af de ting, som jeg har handlet ind. Så lad os starte med den her pose. Det første, jeg har ude at handle ind, det er den her portobello-pakke her. Og det bedste ved det var, at der er 30% af, så det var lækkert. Og så har jeg handlet det her røde peber, økologiske røde peber. Og noget ingefær. Rigtig meget ingefær, fordi det er virkelig dejligt at spise en masse ingefær i løbet af vinteren og gennem de kolde perioder, fordi så styrker det ens immunforsvar, det er dejligt. Så købte jeg det her kiwi, som er økologiske også. Jeg spiser ikke så tit kiwi, så jeg tænkte, lad mig lige prøve det igen. Så købte jeg en økologisk agurk. Og flere rød og gul peber den her gang, men de her er ikke økologiske. Og så har jeg købt den her pomelo. Jeg har købt den her pomelo, fordi at her i løbet af vinteren, så har min storsøster ved at være meget besat af at spise den her, og det smager vildt lækkert, og det er mega sjovt at spise. Jeg kan huske første gang, jeg smagte den, der var jeg ikke sådan helt vild med den, men lige pludselig så, jeg ved ikke, så kan jeg godt lide den. Og så har jeg købt økologiske vandbidder, som jeg bare skal bruge til mine morgener og så videre. Og så har jeg købt to squash, eller courgette, som man kalder det. Og to økologiske kokosmælk. Den anden ligger i den her pose, ved jeg. Og så har jeg købt tomatpuré, som også er økologisk. Det fleste af det her ting er herinde er økologisk. Og tomatsauce, som er blandet med basilikum, som er mega lækker. Og her er den anden økologiske kokosmælk. Og så har jeg købt red curry paste, fordi jeg har tænkt mig at lave en vildt lækker suppe med kokosmælk og noget red curry paste og nogle risnudler. Så jeg glæder mig. Og så har jeg købt nogle forskellige krydderier her fra Urtekram. Og den første er paprika. Og så er der basilikum. Og koriander. Og timian. Og det næste, jeg har købt, er speltflower, som er også noget, som jeg virkelig er begyndt at spise siden september sidste år, jeg tror. Så ja, jeg har købt noget af det til morgenmad. Og økologisk tranbær, som også er vildt lækker og virkelig godt at spise i løbet af vinteren, fordi at tranbær er med til at styrke ens immunforsvar, men også er med til at forebygge blærebetændelse. Så det er godt at spise masser af i løbet af vinteren. Og så har jeg købt nogle fine grønne bønner her. Det var så alt det, der lå i den her.
pose. Er den ikke mega cute? Prøv at se. Jeg købte den her pose som min søster i Emma. Den er så cute og praktisk. Og så er der min næste pose. Her har jeg købt nogle brune champignon. Nogle persille, økologisk persille, som jeg har tænkt mig at drysse på mine salater og den der suppe, jeg skal til at lave. Og så har jeg købt det her rice noodles. Det ser sådan her ud, og det er det, jeg skal have i min grøntsagssuppe. Risnudler og sushi nori. Og så har jeg købt de her vildt lækre spicy falafel. Oh my god, jeg elsker det her. Og det er fra 8 gram, og jeg har været så besat af den, fordi de smager så godt, og de er så krydret og lækkert. Og ja, det er nemme at lave, for man skal bare sætte dem i ovnen. Så har jeg købt nogle granatæbler, altså kernerne. Så har jeg købt noget økologisk spinat. Jeg elsker spinat, som sagt, og især hvis det er sådan frisk og økologisk, så smager det virkelig lækker. Og jeg bruger det tit til mine salater. Og så har jeg købt noget økologisk basmati-ris. Det er sådan der ud. Og det her er fra 8 gram, og det er første gang, jeg har set, at de laver, eller at de producerer ris, fordi det har jeg aldrig set før. Så det synes jeg var mega sjovt, så jeg fik det. Fordi som sagt, så elsker jeg mærket 8 gram. Det er bare, jeg elsker det så meget. Og så har jeg købt endnu flere brun champignon. Jeg vidste faktisk ikke, at jeg har købt 2 af dem her. Nå. Så er der nok. Og så har jeg købt Hørfrys rugbrød. Det er sådan her. Og det er sådan nogle aflange nogen, som er mega dejlige. Og normalt så rister jeg den, eller så spiser jeg den sådan her med noget agurk. Nej, ikke agurk, avocado, og det smager så godt. Og det mætter. Det sidste, jeg har købt, er økologiske cherrytomater. Og det er bare nogle, jeg bruger sådan frisk i salater eller på mine rugbrødsmadder og så videre. Så ja, det her var alt det, jeg har købt. Mange af de her ting er økologisk, men som sagt, så er der også nogle af de ting, som ikke er økologisk. For det meste, så prioriterer jeg sådan økologiske varer, når jeg skal spise den frisk. Hvis jeg spiser det frisk, som rugbrød eller spinat eller rødpeber og sådan noget, hvad hedder det, persille og så videre, ikke? Men hvis det er noget, jeg bare skal koge eller stege, så køber jeg det som ikke økologisk. Men altså, selvfølgelig steger jeg også det, der er økologisk, men for det meste så prøver jeg at spise det, der er økologisk frisk. Fordi så får man mere ernæring, end hvis jeg koger eller steger det. Så. Men ja, jeg håber, at I nød den her video. Som sagt, så skal I ikke være bange for at købe nogle nye ting ind. Jeg går meget op i at prøve nogle nye varer og kaste mig ud i noget nyt. Altså, det er ikke så tit, for eksempel er det ikke så tit, at jeg spiser risnudler. Så det er godt at sådan at variere ens kost en gang imellem, så man ikke altid sådan spiser det samme varer igen og igen. Eller ligesom nu har jeg begyndt at spise rigtig meget pomelo i stedet for appelsiner, fordi jeg ved ikke, bare for at variere det lidt, så jeg håber også, at I vil prøve at variere jeres kost og købe lidt forskelligt og prøve nogle nye opskrifter. Der er rigtig mange opskrifter på nettet, så I skal ikke være bange for at prøve noget nyt. Ja, tusind tak fordi I så med. Husk at like videoen, hvis I kunne lide den, og husk at sige med næste gang. Hej.